Vi ved, at det omgivende samfund fordømmer dem, der har overvægt som viljesvage, folk uden karakter, folk, der ikke kan tage sig sammen, mennesker, der selv er ude om, de lider af fedme, og at overvægtige oplever udstødelse og foragt fra det omgivende samfund i en temmelig høj grad. De oplever udstødelse og foragt ikke bare fra folk, de ikke kender, men også fra familier og venner. De oplever det i forhold til jobsamtaler, hvor man ser studier, der dokumenterer, at overvægtige bliver fravalgt til job ved jobsamtaler. Vi ved fra udenlandske studier, at selv i undervisningssystemet tyder meget på, at skolelærere har en anderledes opfattelse af det overvægtige barn og opfatter det som et barn, der har mindre mulighed for succes og mindre mulighed for at opnå gode karakterer. Vi ved også fra undersøgelser her blandt danske, at der også sker en stigmatisering i sundhedssystemet. Vi ved, at der er en tendens til, at symptomer og komplikationer, som den overvægtige patient henvender sig med, bliver taget mindre alvorligt end symptomer og komplikationer fra den normalvægtige patient. Så man kan sige, at det har store omkostninger, at der er denne her form for foragt bredt i samfundet, fordi det i sidste ende kan betyde, at den overvægtige patient får suboptimal behandling i forhold til andre patienter.